Hun voksede op på den jyske hede i et stærkt religiøst hjem, hvor hun hverken måtte høre moderne musik eller radio. Nu er hun på vej til Los Angeles for at satse alt på den helt store sangkarriere, og hun er altså en af verdens mest berømte pladeproducere i ryggen. Og hun er god. Prøv selv at se her. Velkommen til dig, Sara Vest. Tak. Hvordan i alverden er det gået til, at du nu har skrevet kontrakt med en af verdens mest berømte producere, Randy Jackson? Jamen, han fandt mig her for et par år tilbage igennem nogle danske producere, som jeg havde lavet noget musik med. De spillede nogle sange for ham, og så hørte han en sang med mig. Og så sagde han, hvem er det? Og så sagde de, det er Sara Vest. Og så spurgte han, om han ikke nok må komme i kontakt med mig. Og det kom han, og så mødtes jeg med ham i Los Angeles. Og efter det, så er vi blevet rigtig gode venner og arbejdet rigtig meget sammen. Og det har så udviklet sig til den kontrakt, han har tilbudt mig her for nylig. Og lige om lidt, så tager du over til ham. Ja. Og vi har en lille hilsen fra ham. Skal vi ikke lige prøve at se den? Jo. Yo, what's going on, Denmark? It's your boy Randy Jackson. So happy that my girl Sarah Westman is coming over here to the States to join us. She's so uber talented, amazing singer, songwriter, artist. I mean, she's perfect to make it big in the U.S. market. I mean, I love Denmark, love Sarah. So Sarah, here's wishing you big over here. I'm so happy you're coming to join the Randy Jackson family and the Randy Jackson Freshest Kids Inc. Empire. Yo, we're gonna rock it big, Denmark. I got you, girl. We're gonna be good. Han er altså vild med dig, ikke? Jo, det kan man se. Og nu er du på vej derover, men altså, som du selv sagde, det er jo været 2,5 år siden, at I mødtes første gang. Mm. Hvordan kan det være, der er gået så lang tid, inden du tager afsted? Jamen, jeg har været i gang her i Danmark med at skrive sangen og prøve den side af, som jeg også altid... Jeg har jo altid været sangskriver også. Det gik okay. Og så fik jeg jo travlt med det, og også været på en kontrakt herhjemme og sådan noget. Og det har jo taget, det har taget meget af min tid, og jeg kan godt lide at gøre tingene færdige, inden jeg går i gang med noget nyt. Men nu er du altså fri som fuglen og kan flyve til USA, men faktisk så stod det jo ikke i kortene, at vi to vi skulle sidde her og snakke i dag om, at nu skulle du over og være stor stjerne i USA. For det var jo ikke popmusik, der ligefrem var på menuen, dengang da du var barn. Hvad var så? Jamen, jeg voksede jo op i en kristen familie, og det var rigtig dejligt. Og vi havde en regel i huset om, at vi kun måtte høre kristen musik. Mm-hmm. Og vi havde ikke nogen radio, og vi havde ikke nogen plader i huset. Så det var... Ja. Og vi har faktisk et lille klip fra, da du er sådan mellem 9 og 10 år eller noget den stil, hvor du synger med din far. Skal vi lige prøve at se? Det er ret fint. Mm. Det er ret. Du er jo virkelig sød også som 10 år, ikke? Men der er langt fra det her og til det, du laver nu. Nu laver du jo popmusik. Ja. Men hvis det her var det, du voksede op med, og det var det, I hørte derhjemme, hvordan fik du så overhovedet kendskab til popmusik? Jamen altså, popmusik er jo alle vegne. Og det var jo også på skolen og hos mine veninder. Og jeg kunne da godt finde på at stjæle et par CD'er, og så, eller købe dem selvfølgelig. Og så tage dem med hjem og skjule dem derhjemme på værelset. Så gemte du dem under madrassen? Eller låne dem på biblioteket, det kunne man jo dengang. Så så gemte jeg dem inde på værelset og gik og sang til Westlife og Mariah Carey og sådan noget. Og hvad så, hvis du blev opdaget? Ja, så var der nogen, der tog dem fra mig. Så røg CD'erne igen? Ja, så røg de igen. Det var jo risikoen. Ja. Altså, da du bliver 18, så flytter du fra Brande, hvor du er fra. Du flytter fra din far, du flytter fra kirken, du flytter til København. Mm. Var det sådan en måde at bryde med din fortid på, eller hvordan, hvad skete der? Nej, jeg vil ikke sige, at jeg brød med min fortid, men alle piger skal jo blive kvinder.
Og jeg havde en drøm, så jeg tog afsted, og jeg skulle finde mig selv. Og jeg fandt min identitet, og jeg fandt min egen måde at tro på, og jeg har slet ikke brudt med den fortid. Det er en del af mig, ligesom musikken er en del af mig. Så du er stadig religiøs? Jeg vil nu ikke kalde det religiøs, jeg vil kalde det troende. Ja. Og det er en tro, jeg har med i mit hjerte, når jeg rejser ud i verden, og når jeg er ude i den beskidte musikbranche, og som der er jo mange, der tror, den er, som den også er til tider. Men så har jeg det med i mit hjerte, og det er helt klart en fordel, den baggrund, jeg har haft. Ja. Det giver en god moral og en god indstilling til livet. Og hvad siger din far til det, der skal ske nu, at nu pakker du altså kufferten og tager til USA, hvor den virkelig beskidte musikindustri måske virker? Jamen, han glæder sig på min vejen. Han synes bare, jeg er sikker på, at han er stolt af mig. Mm. Så Der er også noget med, at du har jo boet hjemme hos ham i en campingvogn i Brande her de sidste par måneder, inden du skulle afsted, og skrevet sange. Og det er noget med, at du rent faktisk har inspireret ham også. Ja, jo. Jeg har jo boet i en campingvogn og ventet på mit visum og min kontrakt, og så kan man jo ikke lade være med at begynde at skrive nogle sange. Og så begyndte vi jo lige så stille og roligt at skrive sange sammen, og så skrev han en sang, der handlede om kærlighed og mennesker, og det tror jeg helt klart er udsprunget af, at vi lige har brugt lidt mere tid sammen. Mm. Men også det måske med, at du har rykket dig, har også fået ham til at rykke sig, eller hvordan? Ja, det kan godt være, ja. Ja. Det bliver spændende at se, hvad der så sker, hvis du rykker dig endnu mere. Ja, det kan være. Ja. Det kan være, at han bliver en stjerne. Hvad regner du med, der kommer ud af det? Hvad håber du på, der kommer ud af eventyret i USA så? Jamen, jeg har en stor tro på, at jeg kan klare den derovre. Og det kan jeg også takke min familie for, at de altid har sagt til mig, at jeg skulle drømme stort. Mm. Og jeg håber, at jeg kan nå helt til tops. Og det tror jeg, man kan med tro på sig selv og talent. Og selvfølgelig et godt jysk hoved på skuldrene. Ja. Eller, ja. Må du også se, hvad der så på de der kæmpe scener? Jamen, forhåbentlig snart. Det er jo aldrig til at vide, hvornår. Jeg har 1000 gange sagt, nu kommer min plade, og så er der omstændigheder, der har gjort, den ikke kom. Men jeg tror, det rigtige sted er det rigtige tidspunkt. Og nu har jeg i hvert fald den rigtige mand bag mig, der tror på mig. Så må vi se. Vi krydser fingre.